I se, hvad det her er? Det er øl. Det er Det er øl. Det er jødøl. Det er jødøl. Hvorfor er det jødøl? Ja, det er fordi, at det er jøddag lige om et øjeblik. Det er jøddag. Ja. Det er det den 6. november. Shit, yeah. Ja. Og der spiller vi ønskekoncert. Det betyder, at du kan ønske lige, hvad du vil høre med os. Ja. Og måske spiller vi den. Ja, jeg har også nogle ønsker, faktisk. Jamen, Har du du det? må ønske Ja, os. Ja. Hvad du ønsker, skal du få. Ja. Men hvad er det, du ønsker, Anders? Mein Papa, tænker jeg. Anders synger Ja. Oh Mein Papa solo den 6. Ja. Og hvad synger du, Pien? Jeg tager en julesang. Ja, Tager en Helligklangen. det er lidt klart. Ølhunden glommer. Jeg vil Ja. bare høre Morten synge. Ja. Ja. Og jeg tror, at jeg nupper Himmelhunden. Men det vigtigste er selvfølgelig ikke, hvad vi vil, men hvad du vil. Og hvad ved du? Og hvad vil du? Hvad ønsker du? Et nummer. Ønsk et nummer med Pigfatsen. Ja. Gør det nu. Ja, du kan skrive det lige hernede. Under. Kom så. Lad os lige få min.